tænker jeg, at det er noget værre råderi. Jeg tænker, det er lækkert jeg selv, altså for plastikkirurgi, og hvis man har mulighed for at forbedre sin krop, så er det jo bare det, man skal gøre, hvis det er det, man har lyst til, og man har penge til det, selvfølgelig. Bryster. Det ved jeg faktisk ikke. Hvad tænker du, når jeg siger plastikkirurgi? Jeg tænker, det er okay. For nogen. I moderat omfang. Kvinder og piger, der får lavet plastikkirurgi. Ja. Jeg tænker ikke så meget fyre. Plastikkirurgi? Ja. Jeg tænker nyt. Jeg tænker falsk på en måde. Ja. Unge piger. Ja. Ja. Det må så være 20 og 30, ikke? Ja. Hvilke personer tror du benytter plastikkirurgi mest? Folk, som har penge. Folk, der er usikre på sig selv. Måske folk, der er blevet lidt ældre. Der gerne vil se bedre ud, måske. Folk, der har penge. Altså, selvfølgelig kvinder, tror jeg, altså, er mest til plastikkirurgi. Og så, og jeg ved ikke, altså, jeg tror ikke, det er en speciel type som sådan. Jeg tror, det handler om personlighed, altså, at om det er noget, man går ind for, og om man har nogle dele, man har lyst til at forbedre. Hvilke folk tror du benytter plastikkirurgi mest? Velhavn. Ja, de ældre, tror jeg. Ældre damer, der får rynker og måske også lidt løser. Yes, tak for det.